Jeg vil vise et magnetfelt. Det er det, man bruger til at lave strøm. Man skal bruge en magnet, noget der hedder jernspåner og noget papir. Først tager vi magneten og putter inden under papiret. Så har vi det her jernspåner, så vil jeg prøve at ryste ud, som om det bare var salt. Så kan man se, at de sådan har formet sig i nogle helt tydelige streger. Og det, for eksempel, det her, det er magnetfeltet. Det er et magnetfelt, og det her, og sådan går det hele vejen rundt om en magnet. Og så prøv at se, så gør vi sådan her. Og altså, der er slet ikke noget på papiret. Så ja, det var det, jeg ville vise. Jeg vil prøve at lave noget vekselstrøm. Her har vi en motor. Den skal bruges til forsøget. Man skal også bruge en elastik og en rund magnet. Vi har en pære med sådan 2 ledningsstik. Vi har 2 U-kerner, 2 og 4 ledninger. Nu vil jeg prøve at bygge det op, som man skal.